Frederik, har du stjålet tæppet? Ja, du har stjålet tæppet. Hvor du tænkte, du skal hen med den? Skal den ligge der? Vil du ikke lægge den på plads igen? Frederik, vil du ikke lige lægge den på plads? Frederik, den skal ligge herovre. Den skal ligge herovre ved døren. Ikke også? Nej, den skal ikke derop, ven. Frederik, den skal ikke derop. Nu bliver jeg nødt til at lige at tage den. Ja, det er din. Så skal komme her, så lægger vi den på plads. Okay, værsgo. Men du er en tyv, Frederik. Ja, du er en tyv, skat. Nu skal jeg altså lige have den, fordi den skal på plads, ikke også? Den skal på plads. Okay, så kom med den. Så skynd dig lidt væk. Den skal ikke være herinde, vel? Så løb væk, så løb ud med den. Så løb ud med den og læg den på plads. Ja, lige præcis. Så læg den på plads der, hvor du tog den fra. Ja, læg den dernede. Jeg ved godt, du tog den herovre fra. Frederik, der skal den heller ikke ligge. Passer den her, synes du? Så tag den, så læg den på plads, ikke? Frederik, læg den herovre ved døren. Læg den derovre. Frederik. Rawr. Passer den godt her? Ja, okay, så tager jeg den. Okay. Okay, så lægger vi den der, hvor du fandt den. Ja, der havde mor lagt den, ikke også? Jo, du havde.